Jeg har forlænget min aftale til slutningen af 2024. Det er noget, jeg er super stolt over. Det er noget, jeg har ventet på at komme på plads. Så det er jeg super glad og stolt over. Jeg elsker at komme på OB hver eneste dag. Og vi vil bygge videre på et rigtig godt projekt, som jeg er gang i nu. Og det vil jeg rigtig gerne være med på. Nu har jeg jo spillet i OB i 7-8 år efterhånden og kender alle i omkring klubben. Det gør det selvfølgelig en lille smule ekstra specielt, fordi jeg har været her i så lang tid, som jeg nu har. Klubben den har vist mig en masse tillid ved at lade mig spille nu, og den har givet mig en masse chancer, så det vil jeg selvfølgelig rigtig gerne betale tilbage på ved at forlænge min kontrakt med OB og ved at fortsætte det arbejde, vi vil lave. Vi har fået etableret en rigtig god defensiv først og fremmest, og har begyndt at spille noget rigtig flot offensivt fodbold. Tak for det, man. Det var med dig hver gang. Vi har haft en masse fans på lægterne, som har været med til at bidrage til de her gode resultater. Den her gode og fede stemning, der har været omkring truppen og holdet og byen. Det er jo det, man spiller for. Man spiller for at komme ud på stadion og mærke den energi og den atmosfære, som tilskuerne bringer til kampen og til spillet, så det har været super fedt. Jamen, vi skal have en rigtig god forårssæson. Jeg glæder mig til at spille videre her, og jeg håber, vi kan få en masse gode resultater og en masse gode sejre i foråret her. Først og fremmest skal vi have indfriet vores mål om at komme i top 6, og derefter kan vi tage den derfra og komme så højt op i tabellen som overhovedet muligt.